velkommen til den her video. I dag er du faktisk med til noget historiemindeagtigt. Det her med Helene. Fordi det er den første ting på den nye serie, jeg laver. Ja, den kommer ikke ud i går. Den skulle være kommet lørdag, men så... Ja, vi skal lave 7 sekunders challenge. 7 og grund til, at vi har vådt hår. Jeg har ikke. Vi har lige været på stranden. Hvorfor har Helene ikke vådt hår? Hvorfor har du ikke vådt hår? Fordi jeg lige har rent det. Det. Og det dufter af Marc Jacobs parfume. Ikke brillerne. Det vil være. Okay. Men fordi vi var på stranden. Men i hvert fald, vi kommer til at lave det 7 second challenge. 7 sekunder. Jeg har troet, jeg skal puste balloner. Nej. Okay. Altså vi siger, hun har 3 ting, jeg skal gøre på under 7 sekunder. Altså, den ene ting skal jeg gøre på under 7 sekunder, så den anden er sådan. Og sådan, så han. Nej, du har også 3, ikke? Jeg har også 3 år. Helene, hun har så bare gjort det sådan, at hun kun har gjort ting, jeg skal sige og gøre, og ikke noget med sådan andre ting. Jeg skriver hest. Så det bliver fedt. Yay. Men i hvert fald, jeg har tidssætter på min telefon. Og den første ting, du skal gøre, Helene, også. Vil du starte, eller skal jeg? Du starter. Du skal tage den her. Du skal tage den her halskæde. Så skal du vikle den 4 gange rundt om din arm. Så det er sådan 1, 2, 3, 4. Og så skal du tage den her på den anden hånd. Okay? Nej, det er bare 1. Ja. Okay. Kan du klar? Vent lige. Så skal jeg bare lige hurtigt. Jeg bare lige prøve det, okay? 4, sådan der. Okay, det kan jeg godt. Vent Vent lidt. Prøv lige at tage den på. Tag 4. 4, du kan ikke finde på 5, så det... Så skal du have noget her på 5. Nej. Ej, driller mig, det hører du ikke. Okay? Ja. Så der. Du klar? Ja. Ej, du skal have den liggende nede på bordet. Du må ikke holde i den. Slip den. Jeg må godt holde Nej, du må. Fint. 1, 2, 3, nu. 1, 2... Nu. Hvor er du nede? Det var faktisk meningen, du skulle have sådan en halskæde på, ikke også? Men det er pænt desværre, fordi de viklede sig ind. Ja. Din tur. Det her er en ordentlig ugly halskæde. Lene, kom nu bare. Din tur. Wow. Hvor er min ben? Nå, det går nok. Du skal hoppe 10 gange. Okay, vil du tage tid? Her. Ja. Her. Okay. Ja. 3, 2, 1, 2, 1. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sæt dig. Jeg sætter ham til mig. Okay. Indtil videre står det 1. Så skal vi Du skal... Helene, hun skal... Hun har en hel masse babylips, eller... Ja. Jeg har 12. Ja, men vi kunne... 2 hvide og 3 af de grønne. Ja, Vi kunne kun lige finde, for jeg ved, den shader herovre. Ja. Vi skal putte de her på under 10 sekunder. Alle dem? Ja. Men det skal kun gøre sådan her, sådan... Den ene grønne, den ene er ny, så jeg gider ikke bruge den. Så den? Nej. Fint. Nå. Skal du gøre med dem her? Ja. Du skal bare gøre sådan her. Sådan. Du må godt gøre det sådan 2 af gangen. Den ene. Du må godt gøre det sådan 2 gange sådan her. Nej, det må du. Vent lige. Ej, jeg får så begge dem her. Fordi at jeg skulle bruge dem. Okay, er du klar? Vent lige, jeg skal lige... Okay. Du skal ligge ned på dit bord. Ben. Ja, det ved jeg. Er du klar? Ja. Okay. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Nej, jeg tager den ikke. Tak, spæklips, det må jeg undskylde. Du kastede den bare ned på jorden. Hold så her. Kom her. Ja, det gik da meget godt. Så der var ikke noget på. Så står jeg... 1-1, ja. 1. Okay, nu skal du sparke i luften 10 gange. Altså, ikke på den måde. Altså, du skal gøre... Undskyld, vi lige hele tiden går frem og tilbage. Ja, det går det. Du skal ligesom... Måske skal du rykke den her til siden, så vi skal se det. Ja, du skal ligesom... Du skal ikke gøre sådan... Du skal bare gøre sådan 1, 2, 3, 4, 5, 6... Må jeg godt lave det andet? Hvad? Må jeg godt lave det der? Okay. Okay, er du klar? Ja. Okay, du må godt sige tælle højt, okay? 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg tror, jeg hoppede lidt for meget. Yay! Her står der 1, 2. Helene, hun skal se på den aller... Undskyld. Helene skal se på den aller sidste, som er psyko sjov. Nej. Vi har en vandballon her. Eller jeg har en vandballon her. Og en pumpe. Det er min vandballon, der Ja. Nah. Så skal du
Okay, vi starter. Du må godt lige have den på her, ikke også? Så skal man bare pumpe den helt i stykker, så den springer. Det. Ja. Okay, du må godt lige putte den ind. Du må have den her på spidsen, så du lige kan presse den ned. Så det er det der. Ja. Og jeg tæller. 3, 2, 1. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nå, 2. Jeg tror en blanding af, at du ikke gjorde det, fordi den fortsætter op til 9, da jeg glemte at slukke den, så... Ej. Vi siger bare, at du fik point, og 4 bare fik point. 2. Ja, det bliver et dumt. Okay, du skal sige dit fulde navn 3 gange i træk. Ja, godt. Jeg har ikke særlig meget. G3, 3. Lukas Cecilie Pia Slytøf, Lukas Cecilie Pia Slytøf, Lukas Cecilie Pia Slytøf. Slut! Jeg vandt! Nå, det var alt for den Sylskrønne Skade. Jeg håber, I kunne lide den. Og Giv et like, kommenter og abonner. Så ses vi i hendes næste video. Og det er den første video på den nye kanal. Bliv lige her. Jeg skal ikke min blyant. Farvel. Så må hun give den her video et like og kommenter, hvad for en video ellers kan man se. Og like, hvis I kunne lide Helene. Hun var med i min video. Abonner til Psykosoprano og Miranda Sings. Og vores kanal, selvfølgelig. Ja. Silene, du skal lige sige det. Hej. Hvad? Hvad var det, du skulle sige? Du skulle sige, at jeg skal abonnere på vores kanal. Nej, det er lige meget. Nej. Og så bliver det største kanal. Ej, men nu er det på den her video. Ser vi det på samme tid? 3, 2, 1. Hej. Nå, jeg vil sige, giv den et like og det der. Nå, 3, 2, 1. Hej. Hvad? Okay. Det sidste. Det er hej nu. Okay. 3, 2, 1. Hej hej.